Jeg så, at børsen forleden dag gættede på for 10 milliarder kroner forslag til skattelettelser. Jeg kan bare sige, at det er mere ambitiøst, end det børsen har gættet sig til. Så du siger, at det er mere ambitiøst skattelettelser for 10 milliarder kroner. Hvad taler vi om her så cirka? Jeg tror, at jeg synes, at det rigtige vil være, at vi får en samlet fremlæggelse af det. Men det er ambitiøst. Det er mere ambitiøst, end det, man har set tidligere.